Velkommen til jer. Tak skal du have. Vi præsenterer os selv, og vil du starte? Det kan du tro. Jeg hedder Berit Dybgaard, og jeg er vågeleder inden for vågetjenesten i Ældresagen Kolding. Ja. Jeg kommer fra Varmdrup. Så på den måde der sidder jeg her i dag. Dejligt. Og dig? Og jeg hedder Margrethe Svanhed. Kommer også fra Varmdrup, og jeg er med i vågetjenesten som menig medlem. Ja. Nu har jeg jo haft ringet til dig, Barry. Ja. Fordi, og hvordan udtaler du Barry? Barry? Berry. Berry? Ja. Jeg bliver med at sige Barry. Undskyld. Berry? Går ikke noget. Fordi at jeg sad og tænkte, vågetjenesten, altså jeg tror, de fleste kender ordet. Men vil du prøve at beskrive, hvad er vågetjenesten? Vågetjenesten er, at vi kan komme ud og sidde i den sidste tid ved den døende, eller vi kan komme og være den trygge hånd for borgeren, som er i huset sammen med den døende. Mm. Så de også kan få lov til at komme lidt ud og trække noget frisk luft. Og få noget aflastning til, vi eventuelt er der, både om dagen og om natten. Mm. Det er det, at vågetjenesten den er. Så man våger over en, der er døende? Ja. Kort sagt. Altså, ja. Hvordan er I kommet ind i det? Hvordan er du kommet ind i det? Jamen jeg startede som besøgsven i Ældresagen. Ja. Og så blev jeg morgenringer. Også inden for Ældresagen. Det er, at man ringer og siger, godmorgen og alt, som det skal være, og det vidste jeg ikke, have en god dag. Ja, dejligt. Og så gik jeg sådan og undrede mig lidt over, at der ikke var en vågetjeneste. Ja. Så derfor så spurgte jeg, formanden, om ikke at de synes, vi skulle have en vågetjeneste. Og lige i starten, der var han ikke så meget for det, fordi det var ikke nødvendigt agtigt. Men jeg blev ved, og til sidst så fik jeg lov. Og det var så i 17, oktober 17. Ja. Altså jeg fik lov til at starte op, men det er en lang proces. Fordi man skal først have søgt efter nogle våger, og man skal have lavet en masse pjæser, som der ligger her. Mm. Så folk ved, hvem vi er, og hvad vi laver, og hvad vi ikke laver. Så det tog lige godt et halvt år, før at vi begyndte. Og Margrethe var en af de første, der var med fra start af. Ja. Så vi var fire, da vi startede ud som våger. Ja. Så det var ikke mange. Nej. Men flot, at der er en, der tager initiativet, fordi det findes jo også andre steder. Og det findes jo for eksempel i Kolding også, ikke? Altså i forhold til andre foreninger, ikke? Ja, Røde Kors. Ja. Ja. Men du vælger så at lave din egen, og så møder I hinanden der. Ja. Hvordan finder du ud af, at altså, ser du et opslag eller kender hinanden forhold? Nej, jeg er uddannet sygehjælper og har arbejdet i hjemmeplejen i rigtig mange år. Og jeg var gået på efterløn, og jeg havde stadigvæk lyst til at foretage mig et eller andet med nogle personer. Ja. Og så så jeg tilfældigvis i opslag i, jeg tror det er Ugeavisen, hvor Ældresagen har sådan en stor helsidet midtersektion en gang om måneden. Mm. Og så tænkte jeg, at de prøver at ringe og høre, hvad det er for noget, om jeg kan komme med der. Det kunne jeg da heldigvis. Men vågetjenesten, det her med, fordi altså, jeg tror, de fleste mennesker synes, at døden er, at for nogen er det uhyggeligt, for nogen er det naturligt. Der er så mange holdninger til det, men det er også noget, der skræmmer rigtig mange mennesker. Jeg havde jo selv den her, som jeg siger til dig, Berit. Jeg tror ikke, jeg kunne. Men vil I prøve at fortælle om en episode, hvor I har oplevet sådan, altså, hvordan foregår det her, hvis du vil starte? Jamen altså, når telefonen ringer, så får jeg nogle gode input i, hvad det er for en borger, og hvor vi er i forløbet. Og så tager jeg ud det sted, hvor borgeren er. Og det kan være plejehjem, det kan være privat, det kan være på aflastningshjem. Og så ikke tilser, men jeg kigger lige, hvor er vi i forløbet, og er det her to eller tre, eller måske flere vagter, vi skal på, og hvad er det, vi skal sætte ind med? Er det hele døgnet, eller er det kun om natten? Og så lægger jeg den ud til vågerne, at nu har vi en opgave, og den ser sådan og sådan ud, og jeg tror, at den strækker sig over ekstra antal dage. Så byd ind med alle de vagter, I kan give. Og så venter jeg på, at de vælger tilbage igen, og ud fra det kan jeg så lave nogle vagter. Når vi så kommer ud, så er det jo at være der for borgeren, og måske også den pårørende, men i særdeleshed borgeren. Og det er jo ved at give vores trygge hånd, vores blide stemme og være der og kigge og holde øje. For er der en pårørende, så skulle vi jo gerne måske nå ind og få fat i dem, ikke også? Men det kan vi ikke love, fordi det kan nogle gange gå meget, meget stærkt. Ja. Men det er det, en vågeopgave går ud på. Mm.
at man er der stille og roligt. Man må gerne sidde med sin telefon, og man må også gerne sidde med sit striktøj, eller hvad man nu gør. Men man skal hele tiden have øjnene over på borgeren. Ja. Så man har fornemmelsen af, hvor er vi. Hvor de er henne. Ja. Hvordan har du oplevet det første af dit vågeforløb? Jamen det var stille og roligt. Jeg tror nok, den første det var ude på et plejecenter ved en herre. Og jeg kunne se, at han havde været jæger på grund af de ting, der hang rundt omkring på hans værelse. Så det begyndte. Jeg var der tidligere om morgenen på en af de sidste vagter, så sad jeg og snakkede lidt og fortalte, at nu er solen ved at stå op, og nu kunne det måske være godt ved at gå på jagt på. Og ja, et eller andet. Bare snak lidt. Det er jo ikke sikkert, han hørte det. Måske gjorde han det. Det ved jeg ikke. Men han kunne høre, at jeg var der. Ja. Og det er jo så det. Jeg har været der på nogle vagter, hvor de har sovet ind, mens jeg har været der, og det er stille og roligt. Altså. Og så ringer vi bare efter personale, fordi så er vores arbejde forbi. Så har vi ikke mere at gøre der. Men, så I når ikke at møde altså familien der? Altså, det kan I måske godt komme til nogle gange lige? Det kan ske, at vi når at kalde på familien, eller familien er i nærheden. Eller, ja. Det er ikke sikkert. Men så er vi færdige. Ja, men altså, hvordan undgår man, fordi jeg tænker, bliver man ikke personlig, altså involveret, det spurgte jeg dig om, hvad tænker du, kan man være personlig og alligevel ikke, eller hvordan skal man sige det? Ja, det kan du godt kalde det, ja. Fordi du er der jo, ja. Og du har jo hjerte med dig, ellers så kan du ikke være våger. Du kan ikke sidde og være fuldstændig ligeglad, men du bliver ikke ked af det på samme måde, som hvis det er dine pårørende. Der føler man nogle helt andre elementer i sin krop. Her føler man, at man har gjort en god gerning, og man kan godt blive lidt høj, når man er der i dødsøjeblikket, fordi der sker noget totalt smukt, noget virkelig smukt, som ikke kan beskrives, men det skal man opleve. Vil du prøve at beskrive det? Fordi det er svært for mig at tænke. Jeg tænker ikke smukt omkring døden. Jeg tænker en helt anden tanke. Det er smukt. Det er altså at være i et rum med en, der dør. Der sker noget tavshed, og man kan se på personen, der før var anderledes, ikke er til stede mere. Det er nærmest bare en skal, der ligger tilbage, men det er så fredfyldt og så roligt og ja, varmt. Altså, det har mange facetter. Jeg føler mig altid sådan indeni. Altså, ja. Men det, der måske også er smukt, som du skriver, det er vel også, hvis det er en person, der har været syg meget længe, eller har haft det rigtig skidt. Det går man ikke ind og tænker i. Altså, man, selvfølgelig kan man da godt synes, det er synd for borgere, men vi kender dem jo ikke. Så I får ikke at vide, altså, når I kommer ud, hvad... Jo, det gør jo. Ja. Men det er jo ikke noget, du kan nå at sætte dig ind i, fordi du har jo ikke kendt borgeren i ekstra antal tid. Du kommer der jo faktisk på et tidspunkt, hvor de ikke engang kan snakke med dig. Okay, fordi det er min næste spørgsmål, det er... Hvor syg skal man være, eller hvor langt ude i historikken skal man være, før man kan få en våge? Det synes jeg ikke, vi sætter nogen tid på. Altså, det er jo igen, er der nogle facetter, hvor de er bange, så kan vi også godt være der før tid. Bare for at give dem den ro, altså, til at de kan sove osv. Ja. Ja. Altså jeg tænker, nu for eksempel det, at der er nogen, der kommer på et hospice, og måske stadigvæk er rimelig velfungerende, og har det godt efter omstændighederne, men har en masse talefunktioner, og kan gå lidt rundt og sådan noget. Kan I godt blive kaldt ud stadig der? Som våge? Jeg tror ikke, vi vil kalde ud på et hospice, for det har vi ikke her i Kolding omegn. Det har vi ikke? Nej, vi skal til Vejle, ja. Som det tætteste. Og så mener jeg også, at ligger i Sønderborg. Ja, men jeg mener, hospice, de har... Deres egen. De har deres eget personale til sådan noget, men jeg ved ikke, om de bruger det derude. Vi er jo sådan, for eksempel ude på Vesterløkke, og det er jo et aflastningscenter. Ja. De bruger også meget. Ja. Det gør de. Men ville man også der på Vesterløkke kunne kalde ind, hvis der nu var en, der var meget ensom, alene og ikke havde ramt af familie, og var bange, fordi at de var i sidste stadie eller en cancer, vil man godt kunne bruge jer der? Hvis ikke vi har en decideret vågeopgave, ja. Så vil vi gerne give den trygge hånd, som vi kalder det. Ja. Og en snak. Og en snak. Ja. Ja, helt sikkert. Jeg synes, det er smukt, I gør det, og kan du ryste, det er der, altså når du tager hjem? Ja, det kan jeg godt.
Ja. Fordi det er, jamen det er ligesom, når jeg går ud af døren, så er det her ligesom afsluttet. Har der så været et eller andet specielt ved oplevelsen? Det kan så også være måske med personalet der, hvor vi har været, eller noget lignende. Eller hvis der er et eller andet, jeg synes, jeg behøver at vende, jamen, så kan jeg ringe til EBR i altid og sige, at jeg skal lige snakke om det her. Ikke også? Altså, fordi vi har jo tavshedspligt, men der kan godt være noget, hvor man siger, at det her det bliver jeg lige nødt til at snakke om. Det kan også bare have været en rigtig smuk oplevelse, hvis jeg bliver nødt til at dele, ikke også? Mm-hmm. Altså, fordi det her, det var simpelthen bare så godt og så fint, eller hvad det nu har været. Så I netværker simpelthen med hinanden, altså ja. Ved behov, ja. Både med måske tanker bare generelt, men også, hvis jeg siger, med noget skønt, eller noget der er virkelig smukt. Ja. Dejligt, I spørger med hinanden. Mm-hmm. Ja. Altså, hvis en våger har været ude og ikke har været inde i fadet, det er jo ikke alle, der har været inde i fadet, på en eller anden måde. Og så første gang, de har været ude til en opgave, hvor vedkommende afgår ved døden. Der ringer jeg altid dagen efter for at høre, hvordan har du det? Og er du helt, som du skal være? Og er der noget, du vil snakke om? Og skal vi mødes? Eller... Og så har jeg en fornemmelse af den røst, der er i stemmen og sådan nogle ting. Mm. Og når der så er gået et par dage, så ringer jeg igen og siger, nå, hvordan går det så? Så der er ligesom lidt tjek op ja, menneskeligt. Ja, fordi der skal ikke være nogen, der knækker på det her. Fordi ingen ved jo, hvordan det er at sidde der, når den sidste tid er der vel. Det ved du først, når du sidder i det. Ja. Så derfor følger jeg meget op på, at de har det godt bagefter os. Det synes jeg er super fint. Ja. Har I oplevet nogen, som har været ude som våger en gang, som siger, det kan jeg ikke? Nej. Det har jeg ikke? Nej. Så folk er fortsat altså, i det her? Ja, også efter de har siddet ved en døende. Ja. Altså en, der er død, ikke også? Ja. Er det alle mennesker, der kan gøre brug af det her, altså, hvis man har en, der er meget syg? Ja. Det er det. Ja, der er ikke nogen restriktioner Nej, på noget spændelse. Det er både privat og... Altså, vi kalder privat hjem, det er jo også et plejehjem. Ja. Det er jo også en privat stue, er du inde på, ikke også? Og, altså, I kommer ud til privat? Ja, det gør vi. Nå, det var jeg faktisk ikke klar over. Så I tager simpelthen hjem i privat hjem også, som våger? Det gør vi. Fantastisk. Og det er også derfor, vi har lavet de pjecer her. Det er jo netop for, at folk kan se, at alle kan ringe efter os. Ja. Vi får vist dem... Ja, for I har de fine pjecer her, jeg har fået lavet. Ja, og der står, hvem der kan ringe til os heroppe. Det er ældresalen, der har lavet dem til os. Og så hænger de ude rundt omkring, så folk kan se det. Ja. Derudover har vi sådan en lille en her, hvor den er nøjagtig magen til. Den er bare i en udgave, du kan stikke i tasken. Ja. Og den er hjemmeplejen rigtig god til at ligge ude hos borgeren. Uden at sige så meget, men bare lægge den. Ja. Og så kan de pårørende læse den. Og sige, at det var måske en god idé, så kan jeg blive aflastet lidt, ikke også? Der står her, vågetjenesten, fordi ingen bør dø alene. Har I været ude ved et menneske, som ikke havde nogen? Ja, flere gange. Har I det? Ja, flere gange. Hvem er det så, der ringer op? Det er som regel hjemmeplejen. Hjemmeplejen? Ja. Og så får man beskeden på, at der er et menneske her, som er døende, men har ingen venner og familie. Hvordan er det? Jamen, der er det jo igen, hvis ingen skal ligge alene, hvis Nej. Vi kan være behjælpelige, ikke også? Men er det ikke en meget tom følelse, altså at sidde og kigge på et menneske, der er ved at sige vel til livet og tænke, er der slet ikke nogen tilbage til dig? Gør det ikke Nej, det ved jeg ikke. Altså, det oplever man jo desværre tit i dag, ikke også? Altså oftere og oftere i dag nok, end man har gjort før. Og nu er nogle af dem, vi kommer ud til, de har måske også familie, som er langt væk. Ja. Ikke har mulighed for at komme til. Der er faktisk også flere, der udvandrer i dag, ikke også? Ja. Har måske familie i udlandet, som ikke kan nå at komme. Så er det jo rart, vi kan være der. Det synes jeg. Men i private hjem, det synes jeg alligevel er flot, at I har fået det op at stå, fordi det plejer at kræve en mulig forening. Men er I en forening? Vi er en forening igennem ældresagen. Igennem ældresagen? I Kolding, ja. Ja. Altså, der, ældresagen er jo en stor organisation, som har små afdelinger ude omkring, og der har Kolding eksisteret i mange år. Ja. Og det er derigennem, at jeg også meldte mig ind allerede som besøgsven i sin tid. Ja. Og på den måde har vi så fået det ind under ældresagen. Ja. Og det står der også et eller andet sted. Gør der ikke? Det mener jeg. Jo, ældresagen der. Ja. Så folk kan se, jamen altså... Og vi viser jo også vores skilte. Altså, vi har alle sådan et skilt på. Der er ikke nogen, der tager ud, uden de har skilt på. Nej. Og så har vi fået lavet sådan nogle fine veste. Jeg ved ikke, om min den forsvandt. Det gjorde den. Den hænger derovre nu. Så når vi tager ud, så kan de se... Når man vinker på vågetjenesten. Hvor vi er fra, og heromme står der ældresagen.
De er rigtig fine. Så de kan se, at vi kommer fra en organisation, så vi ikke er bare nogen, der ringer på døren. Ja. Det er så vigtigt. Ja. I den her tid, hvor der er så mange, der bare ringer på døren, ikke også? Jo, man har jo læst nogle ting, at der er også nogen, der har udnyttet nogle situationer, desværre, under den coronatid her, ikke? Ja. Men jeg synes, det er et rigtig, rigtig fint tiltag. Hvor mange våger er I i dag, tænker I? Vi er 12. 12? Ja. Er det nok? Nej, jeg vil rigtig gerne op på 30. På 30? Ja, det er mit ønsketal. Fordi det gør det hele meget nemmere til at kan få lave nogle vagtplaner, ikke også? Altså, nogle gange så hiver det virkelig hårdt ud af hovedet på en, at man skal have en vagtplan. Fordi sådan som nu her, hvor der var coronatid, ja. Ældresagen har haft lukket helt ned for alt inden for frivillighed. Og det er både af hensyn til os, men også af hensyn til borgerne. Og de lukkede så op 2 måneder tidligere, end de havde reklameret med. Ja. Så lige pludselig så fik vi jo travlt, fordi det var jo noget, de gik og ventede på, at nu blev der lukket op, så vi kunne komme ud. Men der var jo mange, der havde den der op i hovedet, først i 9. skal vi først i gang. Mm. Og ferien er strålet ind, så de 2 opgaver, vi har haft nu her i sidste uge, de har været hårde fået våger til. Mm. Men det lykkedes os alligevel. Det lykkedes. Så står vi sammen, og så tager vi nogle ekstra vagter, ikke også? Og hvor lang er sådan altså en vagt normalvis? Altså, jeg siger gerne, at vågeren skal give det, de kan. Ja. Og det kan være 1 time, det kan være 2 timer. Men normalt siger vi 3 timer. Mm. Så er der nogen, de siger, at jeg gider ikke stå op for at sidde i 3 timer. Jeg tager en hel nattevagt. Så skal de selvfølgelig ikke så tit ud på vagt. Nej. Så det er vågeren selv, der bestemmer, hvor mange timer. Vi kan så være i den situation, som vi lige har været i nu her, hvor vi ikke var så mange. Hvor jeg må ringe rundt og sige, kunne du lige tage 1 time mere, og kunne du tage en ekstra vagt i morgen? Og fordi vi ved jo aldrig, hvornår det sidste sekund det slukker vel. Nej. Og det lykkes som regel. Ja. Det er ikke ret tit, vi har måttet sige nej. Det er det ikke. Nej. Men 30 vil være det optimale, at sige. Ja. Så er der god plads til det hele. Ja, så er der god plads til det. Både til ferie og... Ja, ja, man ikke føler sig så presset, ikke også, når telefonen ringer, ikke? Ja. Og det vil sige, altså hvis der sidder nogen af vores seere derude, som tænker, at de godt kunne tænke sig at blive våge, så skal de kontakte hvem? Inden de ringer til mig, så skal jeg give dem al den info, de har brug for, ja. Ja, til Bæri. Dybgård, ja. Dybgård. Og kan man finde jer på Facebook? Og det kan man. Ja. Vi har en Facebook-side, der hedder Vågetjenesten under Ældresagen Kolding. Ja. Ja, så man kan egentlig bare skrive Vågetjenesten for at finde jer. Så skal den nok komme frem. Ja, godt. Fordi vi kan håbe, at der sidder nogle folk derude, som kan blive interesseret i det. Det er rigtig dejligt. Ja, og derfor så tænker jeg, altså, jeg sad jo selv med en masse tanker også, og tænkte, det, men man burde være der, tænker jeg, men jeg tænker også, jeg er også bange for det. Altså, og det tror jeg, der er rigtig mange folk, der er i den konflikt, hvor man tænker, jamen, sidder man der selv? Ja, det gør man, men man sidder der jo ikke selv, for der er et menneske, der ligger overfor dig ved at dø. Og jeg tror, der er rigtig mange folk, der har den tanke igen, og jeg tror ikke, der findes det samme svar for hver person. Hvordan håndterer man det? Altså, jeg ved, vi har vendt på det. Ja. Altså, er der nogle kurser? Skal man igennem noget? Ja, absolut, inden? Ja. Hvad skal man ved? Altså, i første omgang, så har jeg jo den telefoniske kontakt. Og så efterfølgende har vi 1-2 samtaler, hvor vi sidder sammen. Hvor jeg har nogle spørgsmål, og jeg fortæller, hvad vi må, og hvad vi absolut ikke må. Er det noget, du kan fortælle her, hvad man må og ikke må? Ja, det kan du tro. Altså, vi må jo give hånden. Ja. Og vi må tale, og vi må tørre sved af panden, og vi må fugte munden med sådan en svap, hedder det, og give lægepromade på. Vi må ikke begynde at rette på borgeren. Vi må ikke... Altså i sengen, ja. Vi må ikke være med at vende. Der er nogle gange, at personalet siger, ah, men den anden er nede i den anden ende, kunne du ikke lige? Nej, det kan vi ikke. Der er det, vi skal sidde på vores hænder, siger vi, selvom vi skal give en varm hånd, ikke også? Ja. Vi må heller ikke være på stuen. Når der er andre, der trækker vi os af høflighed over for borgeren, mens de bliver vendt og drejet, og hvad der ellers sker med dem, ikke også? Og hvis den døende får pårørende på besøg, så spørger vi altid, om vi skal gå, eller vi bare skal sætte os lidt ud på gangen. Og i langt de fleste tilfælde vil de bare have, at vi sætter os lidt ud på gangen. Men der er vel også en enkelt gang med, at folk siger, at vi ikke lige bliver? Jo. Fordi man har brug for tryghed, sådan noget, og ligesom måske kunne lede efter lidt svar ved ja. Ja. Hvordan går det? Og sådan noget, ja. Altså. Ja. Men altså, vi trækker også høfligt tilbage, fordi de skal have plads. Ja. Så må man ikke have lange halskæder på, og håret skal være sat op og sådan nogle ting, fordi det
i det øjeblik, du måske står ind over borgeren, så skal de ikke genere sig en halskæde eller et langt hår. Nå, nej. Der sådan hænger ned og driller en næse eller et eller andet. Og man skal også være lidt omtanke med sin parfume, at det ikke er for en kras parfume. Og ja, telefonen skal være på lydløs, hvis man sidder og spiller eller nørkler på den. Man skal heller ikke klire for meget med sin strikpinde. Altså, man skal være stille og rolig. Det er sådan det, man ikke skal og ikke må, agtigt, ikke også? Ja. Men det er meget fint, at man laver de her sådan meget let forståelige regler. Og dem fik du så også at vide? Det gjorde jeg, ja. Og så var jeg også på kursus. Ældresagen holder kursus 2 gange om året. Ja. Hvor der fra hele landet faktisk kommer nye borgere. Og man får besked både om de regler, jeg har fortalt der, og man får lidt at vide om baggrunden, og hvad man ellers kan komme ud for, og hvordan man takler forskellige situationer og sådan noget, der bliver man rigtig godt klædt på. Og når man så skal ud på sin første opgave, altså nu har jeg jo prøvet det før som sygehjælper, ikke også, men kommer der nogen, som ikke har været ude i noget lignende før, jamen, så følges vi altid ad på den første opgave. Som altså, Så kommer en ny altid med. Man kan faktisk komme med lige så mange gange, som man har lyst til, indtil man føler sig tryg i det. Mm. Så du var ude med en anden person første gang, du skulle afsted? Nej, jeg var sig selv, fordi... Så du havde på det før? Ja. Ja. Men normalt så tager man to ud, når det er ny. Når det er ny, så får de lov til at tage mad ud lige så mange gange, som Margrethe siger. At de føler, at nu er de klar til at sidde alene. De fleste vil rigtig gerne med flere gange, når de er hjemme privat. Fordi der er også nogle regler. Man må ikke gå, når den døende er død. Der skal vi blive, indtil der kommer inden for kommunen. Inden det kan være en hjemmehjælp eller en hjemmesygeplejerske. Men det er også hensyn til dig selv. Fordi familien kan jo komme og sige, at der stod altså en minkvas derhenne. Den har aldrig stået der, vel? Men blandt andet sådan nogle ting, ikke også? Men man forlader heller ikke en død. Nej. Den døde skal ikke ligge alene. Så der skal vi blive, hvorimod er du på et plejecenter, jamen der har du klokken, du kan ringe på, og så står personalet der, og så siger vi pænt tak for denne gang. Mm. Så der er noget forskel på, om du er ude eller hjemme, privat. Ja. Men vi snakkede også om det der med, jeg var inde på det lidt før, men det der med de pårørende, der kommer til den døende, når der er pårørende. Er det ikke svært at ikke involvere sig altså om... Man er jo empatisk på en eller anden måde, så er det ikke svært? Kommer det ikke til jer og spørger, hvordan går det? Hvad sker der? Er der ikke nogen, der ligesom leder efter svar hos jer? Jo, så giver man de svar, man nu kan. Altså, fordi vi er jo ikke nogen, der skal stå og fortælle dem, hvor vi er i processen. Det kan sygeplejerskerne og lægerne heller ikke. Men så, når folk er ked af, at pårørende er ked af det, så er det jo ofte, at de ligesom søger et svar. Eller fordi smerten er så ulidelig, men man holder af, der ligger og ved at dø, tænker jeg. Jeg kunne godt få på os at kigge på en her, hvis I stod derude, og så sige, hvad sker der? Ja. Er det ved at være slut? Altså, det kunne jeg sagtens finde på at spørge om. Altså, og henvende med at sige ja. Mm-hmm. Så svarer vi pænt. Så godt vi kan. Så godt vi kan. Ja. Det ved I ikke. Altså, det kan vi ikke. Det kan ingen svare på. Nej. Det kan man for ikke. For vi snakkede lidt om det bare i telefonen. Ja. Hvor jeg siger, hvordan kan man se, når en person er ved at dø? Det kan man ikke. Nej, fordi altså, de kan sige, det er forskelligt. De kan ligge fuldstændig stille og roligt, og man kan nærmest ikke se de eller høre, de trækker vejret. Og sådan har vi haft en person, der har ligget i 12 dage. Og så kan vi have nogen, hvor de virkelig hiver og flår efter vejret. Og lige pludselig bliver der stille, men det er jo ikke, fordi de er døde. Det er simpelthen, fordi så holder de en pause, og så starter de igen. Og andre, de sukker bare, og så er det overstået. Så vi kan ikke sige, hvordan det sker, og hvornår det sker. Nej. Jeg tror, der er mange, der vil stille spørgsmål, hvordan kan man se det? Og er der noget specielt, man skal holde øje med og sådan noget? Også som våger, fordi I sidder der jo og ser det igen og igen. Selvfølgelig er der noget med hudfarve. Ja. Der sker nogle ting med hudfarve, men det er ikke en pegefinger. Det er det altså ikke. Nej. De bliver lidt lysere og lidt mere gule, og nogle bliver kølige, nogle bliver meget varme. Så igen, det kan du heller ikke se. Er nu den meget, meget kold? Nej, det er ikke sikkert. Jeg er ikke blevet bange, altså, når jeg fortæller om det her med, at folk tager deres sidste åndedrag, og så sidder man der og tænker, nå, og føler der fred, men så kommer der lige lidt mere. Altså, jeg tænker sådan lidt gyserfilm.
Nej. Jeg vil blive bange til at gå ud. Nej, slet ikke. Det jeg vil nok ikke være god igen. Over. Jo, det tror jeg. Fordi det er jo igen det der med, at man skal lige ud og opleve det, og prøve det på sin egen krop. Der er en enorm stor forskel på, at det er dine pårørende. Ja. Eller nogen, du kender. Eller naboen. Og så til nogen, du slet ikke kender. Ikke at vi ikke har empati for dem, for det har vi selvfølgelig. Men rummet fyldes altså af den der enorme glæde. Er det ikke rigtigt, Margrethe? Jo, der bliver sådan en ro og varme, og jamen det kan ikke beskrives. Det skal opleves. Det er sjovt, fordi vi snakkede om det før, men jeg tænker stadig glæde. Men glæde for hvad? Endelig fik vedkommende fred. Det er det, der er glæden. Ja. Det kan du se på vedkommende. Endelig får mig fred, ikke også? Fordi I kommer jo kun ud til folk, som I ved, der kun er én vej. Ja. Så det er ikke noget, man sidder der med håbet og tænker, nå. Fordi det kan vel ikke betale sig at have der. Men det sker altså. Gør det? Vi har haft nogen, vi har siddet ved både 3 og 4 dage. Og så kommer man derud, og så sidder vedkommende op i en stol. Og så siger man bare, jamen det var da fantastisk. De fik en chance mere. Som kommer tilbage til livet, altså? Ja, og så kan der gå nogle dage. Og der kan gå lang tid. Vi hører måske slet ikke noget fra dem mere. Men vi har også haft nogen, hvor der gik 4 dage, så ringede de igen, og så gik der 2 dage, så var det slut. Ja, men er det også rigtigt, at mange siger, at en, som er nær døden, godt lige kan få sådan en opvågning? Mm. Altså sådan en revival, hvor lige pludselig bliver friske over et par timer, eller det er forskelligt fra person til person. Ja, jeg ved ikke mere, om jeg må fortælle om et tilfælde, vi havde, hvor jeg kom ud på et plejecenter, og borgeren, jeg kom ud til, sad i en stol og fik noget at spise, og vi sang, og vi hyggede os rigtig meget. Jeg havde en ny borger med, og så ringte jeg næste dag til Bea og fortalte, så siger hun, altså hvis ikke det var, fordi jeg kendte dig, så ville jeg tro, du var fuld af løgn. Mm. Fordi da Bea havde været ude og kigge, der lå personen sådan set stille i sin seng. Men der havde lige været sådan et døgns tid, eller sådan noget, hvor vedkommende var frisk, og vi havde det bare rigtig hyggeligt. Mm. Og så næste dag, der var det så sket, ikke? Men, så det sker? Der kan ske nogle mærkelige ting. Men bliver man også informeret om det på de her altså start-up-halløj? At på kurserne, tænker du, eller når jeg snakker med dem? Jamen selvfølgelig, jeg siger jo altid til dem, tænk jer nu om, og så lav nogle spørgsmål til mig. Ja. Som du nu gør i dag, ikke også? Og så får de svar på det, de spørger om. Men jeg går ikke i dybden på det der. Derfor siger jeg til dem, at lige så mange gange, du har brug for det, kan du tage med ud, så du føler dig sikker. Men på kurset, der er der nogen, der fortæller om det. Blandt andet om det sidste øjeblik. Der kan være en palliativ sygeplejerske. Det kan være en gammel våger, der deltager på kurset. Og så har vi Camilla, som er en gavet inden for ældresagen, som er lederen for de her kurser der, og hun har jo simpelthen så mange guldkorn, så man er godt klædt på, når man tager hjem fra kurset. Det lyder rigtig godt. Ja. Jeg synes, det er fantastisk, I gør det. Og jeg håber virkelig, der er mange, der vil melde sig derude. Det håber vi også. Ja, det krydser vi penge for. Og det er også derfor, at vi hænger dem her op alle mulige steder, hvor vi søger, våger, både mænd og kvinder, hvor vi også beskriver, hvad vi laver, hvornår vi gør det. Ja. I håbet om, at de kontakter os. Det vil være dejligt. Ja. Fordi at der er jo heller ingen af os, der ønsker, hvis vi nu ikke selv var her mere, men at en af vores kære var tilbage, så ville vi også tænke, hvor dejligt I er her til at hjælpe med at sidde og våge. Ja. Det er jo en utrolig trist tanke, det der med, at skulle dø, altså som at ingen skal dø alene. Ja. Når I har siddet ude på hvert hjem og været våger, er I aldrig blevet bange? Altså er der aldrig noget sådan, gået sådan noget om natten? Har der ikke været sådan en... Man sidder alligevel med et døende menneske. Kan der ikke være sådan en mærkelig stemning, lidt uhyggeligt? Nej. Det er på min tanke. Nej, jeg har aldrig. Jeg tror, at det er bare en gyser. Ja. Altså, jeg tror heller ikke, at der er nogen af vågerne, der har det, fordi vi har møde cirka hver anden tredje måned. Ja. Og det er det eneste sted, hvor vi sådan kan lukke op. Og der snakker vi om, hvis vi har haft nogle gode eller dårlige oplevelser omkring. Og det kan også være personale, der ikke har været særlig rare. Ja. Det kan også være nogen, der har været rigtig gode. Ja. Og alt det sidder vi at få luftet ud. Men jeg har ikke hørt den eneste fortælle om, at de har været bange for at sidde ude på en vagt. Nej. Men hvad er sådan noget, altså, når det der, man siger, man plejer at gøre, gør I også det med, at når personen er død, åbner sig også vinduet? Ja, og tænder et lys. Ja, for hvad siger man så, der sker?
så ryger sjælen ud af vinduet. Ja. Ja. Men det er jo desværre ikke mange steder, vi må tænde stearinlys med. Nej. Så det er de der små fyrfadslys med batterier på, og det synes jeg er så synd altså. Hvorfor må man ikke det? Fordi det er noget med brandfare og alt muligt andet ude på plejehjemmene. Altså nogle gange så... Jeg har altså et fyrfadslys i tasken, så, så må de jo slukke det, når de kommer. Jeg kan, jeg kan jo tænde det lige, når jeg er der. Det har så, jeg jo også altid så haft. Så må de puste ud. Så ikke de bliver det. Altså, men der er der lidt mere charme over et rigtigt lys. Ja, der blaffer ikke også. Jo, det vil jeg sige. Så det gør I også. Ja. Tror I selv på noget? Tror du på noget efter? Det kan du tro, jeg gør. Jeg tror på alt mellem himmel og jord. Det gør du? Ja. Så, men du, har du oplevet noget sådan noget spirituelt, når du sidder derude, hvor du tænker... At du kunne mærke, ligesom du siger, at du kan se, at personen bliver en skal. Oplever du noget, hvor du tænker, der var noget, hvad kalder man det, lidt guddommeligt over det? Altså, skal jeg sige noget, jeg har oplevet, så er det, at jeg tillader mig ofte at sige til dem, når de når så langt ud, så jeg kan se, at nu var det ikke længe. Så siger jeg til dem, hvis du kan se lyset, så følg det, for din kære står og venter på dig. Og der kan du altså se, at der kommer et smil på deres læber, og deres øjne bevæger sig. Og i det øjeblik, hvor de så sukker ud, der er de bare så lykkelige. Så jeg tror på, at der er et lys. Jeg tror på, at der er nogen, der henter dem derude. Det tror jeg på. Det er en smuk tanke og en dejlig tanke. Ja. Tror du på det? Ja. Ja. Og jeg er også sikker på, at jeg skal møde mine kære engang, når jeg kommer herfra. Ja. Det er jeg helt sikker på. Jeg elsker tanken, og jeg tror jo desværre ikke på det. Nu vil jeg ikke sidde for at modarbejde jer på nogen måde. Nej, jeg ville ønske, at jeg gjorde det. Ja. Fordi jeg tror, at alt ville være meget nemmere, hvis det var den tanke, man havde. Altså, jeg tror, det var meget nemmere at sige farvel og tage herfra. Og jeg diskuterede faktisk med en veninde, der siger, jamen hvis man nu skulle mødes med alle sine kære, nu er jeg godt nok lidt langt ud, når jeg siger det her, men hvad med alle de der ekskæreste, man har haft? Altså, man kan ikke stå deroppe med fem. Jeg tror kun, du møder dem, du har lyst til at møde. Ja. Vi havde bare sådan en lidt komisk debat, hvor vi siger, jamen hvordan skal vi sortere i det? Ja. Altså, og dem, der var gift tre gange, er det så dem, de elsker mest? Jeg ved godt, I ikke har svaret, men vi får bare sådan en lidt skør debat om, hvad så? Altså, hvordan får du det op i det? Det tror jeg, det ordner sig helt automatisk. Ja, det tror jeg også. Der er en mening med. Ja, det tror jeg. Jeg tror, at der er den der fredfyldthed, som vi alle sammen leder efter på en eller anden måde. Uanset hvor lykkelig du er i dit liv, så tror jeg, du bliver meget mere lykkelig, når du kommer herfra. Har du været religiøs altid eller troende? Nej, jeg er hverken religiøs eller noget som helst. Altså, jeg kan da godt gå i kirke og alt det der. Jeg tror da også på Gud og alt det der. Men jeg er ikke sådan en, der dyrker det på nogen som helst måde. Det er bare sådan, jeg har det og altid har følt, at der er noget derude, der venter på os. Er det samme for dig? Ja, det er sådan almindelig dagligdags kristen. Ja. Men ikke sådan en stor dyrkelse, bare en opvisning om, at sådan er det. Ja. Og vi har egentlig aldrig snakket om det. Nej, det har vi faktisk ikke. Nej. Men jeg er meget misundelig på tanken, det lægger ikke skjul på. Fordi det må være nemmere at tro på det her, og ligesom også se et menneske, hvor de ånder ud og tænker, du kommer til at møde, der er noget godt på den anden side. Det må være nemmere. Ja. Det tænker jeg. Det tror jeg på. Ja. Men jeg tror også, at man altid vil være bange i den sidste tid. Mm. Og det er derfor, det er så godt, at vi er der til den trygge hånd. Ja. Fordi når du nu siger for eksempel, at der en lige pludselig vågner op, altså og bliver sådan rimelig frisk. Og når man snakker om det med at blive bange, fordi altså, det er jo naturligt for os at tænke tanken, hvad er der på den anden side? Mm. Og hvis der ikke er andre at snakke med dig, og du sidder der med dit venlige ansigt, så vil man jo sige, altså vil man ikke appellere til dig, er du ikke blevet spurgt, hvad tror du, der sker? Er det ikke nogen, der ligesom spørger? Nej. Nej. Det har jeg ikke, oplevet. Der er ikke nogen, der ligesom deler deres frygt med dig? Nej. Nej. Altså det jeg mest har oplevet, altså det har været en, der virkelig havde brug for at have en hånd at holde i. Ja. Altså virkelig. Ja. Meget. Det var sådan, at når jeg skulle have kaffe, måtte jeg sige, at jeg bliver lige nødt til at give slip et øjeblik. Jeg skal lige hente en kop kaffe. Så kommer jeg igen. Mm. Men ikke, der var ikke tale om noget. Altså det var simpelthen bare at kunne mærke, at jeg var der. Ikke? Også lige sådan med de andre på samme opgave. Mm. Ja. Har du oplevet det? Jeg sidder lige og tænker på en, vi havde også et meget langt forløb hos. Hun var bange. Hun var meget bange. Og hun var så bange, så
hvis du havde ringe på, så skulle du tage dem af, fordi så hang de simpelthen inde i dine fingre. Det gjorde simpelthen sindssygt ondt. Og hun snakkede om, at hun var bange i de første dage. Men den blev mere og mere rolig, hendes angst, hvis man kan kalde den det. Ikke? Også, altså, ja, og til sidst så var det ligesom, at kunne det da bare ikke ske nu? Altså, nu gider jeg ikke mere agtigt, ikke også? Og hun døde også meget fredfyldt. Det gjorde hun, men hun var angst med tale på, ikke også? Men langt de fleste, vi kommer ud hos, er jo så langt henne, så der er ikke nogen kontakt. Nej. Det er meget, meget let. Så det oplever mest alt? Ja. Ja, men man skal også være rustet til at takle den anden her version. Ja, men igen, jeg synes, personale derude er gode til at fortælle os, hvad det er, borgeren gerne vil have, vi gør, hvis de kan tale. Og det formidler jeg jo så godt, jeg kan videre til mine våger, ikke også? Og fortæller dem, at hun vil gerne, at I synger, eller læser, eller taler, eller holder i hånd, eller bare stille og roligt, ikke også? Jo. Ja. Jeg synes, at det er virkelig, virkelig smukt, at I gør det. Og jeg har stor beundring for det. Altså, hvis jeg nu kom til jer og sagde, hvis jeg skulle starte sådan fra start af, og sige, jeg vil gerne være våger. Hej Barry. Barry. Jeg vil gerne være våger. Kan jeg starte i morgen? Det kan du ikke. Og så vil du fortælle mig hvad? Fordi at jeg skal have et... Nej, så starter jeg op med at spørge, hvem du er. Ja. Og hvor gammel du er, og hvad du laver. Er der en aldersbegrænsning, hvor du Nej, overhovedet ikke. Nej. Det er bare nysgerrighed fra min side. Hvad du har beskæftiget dig med, om du har prøvet at være ved en døende, og hvad der har fået dig til at ringe til mig, og hvor har du set om os henne, og... For at få en snak i gang, så stiller jeg så nogle ledende spørgsmål. Og når jeg så har fået dem, så siger jeg, jamen har du nogle spørgsmål til mig nu? Og som regel siger de, nej, jeg har bare set dit opslag. Og så siger jeg, jamen lad os aftale en dag, hvor vi kan mødes. Og det kan være hos dig, eller det kan være nede på Sankt Jørgens Gård, hvor ældresagen holder til. Ja. Det bestemmer du selv. Og så mødes vi, og hvis jeg føler, at der er den der kemi, og at vedkommende vil det, så kan vi godt allerede begynde at snakke om hun har lyst til at være med ud at prøve, eller han har lyst til at komme med ud at prøve. Hvis jeg fornemmer, at vedkommende ikke er helt afklaret endnu, fordi der er mange spørgsmål bagved, så siger jeg, nu synes jeg, du skal summe over det og tænke over det, og har du yderligere spørgsmål, så ring endelig til mig. Og så går der nogle dage, og hvis ikke jeg hører fra vedkommende, så ringer jeg til vedkommende og siger, har du tabt nisten, eller har du nogle spørgsmål til mig? Fylder op, ja. Ja. Mm. Og så siger vedkommende, at jeg har haft så travlt, det er ikke, fordi jeg har glemt dig, og det er også, jeg vil stadigvæk gerne, og så aftaler jeg som regel et nyt møde. Ja. Og så bærer det som regel frugt. Men ikke altid bliver vedkommende jo. Nej. Det kan jeg jo ikke vide. Nej. Jeg er jo ikke synsk. Nej, desværre. Jeg vil ønske, jeg var det. Ja. Jeg vil ønske, jeg var det, fordi så havde vi været 30 i dag, ikke også? Altså, jo. Jeg har haft så mange igennem, som desværre ikke er blevet, ikke også? Altså, og... Men hvorfor tror du ikke, at de bliver? Jamen, jeg tror ikke, at de rigtig har tænkt det igennem. Nej. Måske heller ikke med deres bagland, altså familie og sådan nogle ting. Så har de måske synes det lød smukt, og det kunne jeg godt tænke mig. Men når de så får en opringning, at nu er der en opgave, jamen så har man 117 andre ting, man skal i stedet for. Så bliver det meget virkelig lige pludselig også. Ja, og det er også okay, både første og anden og tredje og fjerde gang, men så begynder jeg at blive skeptisk. Ja. Og kontakter vedkommende og siger, vi bliver lige nødt til at have en snak om det her. Jo, men det bliver også svært, hvis skal I skal sidde og koordinere. Skal vi skubbe den ud, eller skal vi, har du lyst, eller har du bare ikke tid, eller hvordan og hvorledes ser det ud, ikke? Ja. Ja. Men det bliver man selvfølgelig nødt til på et tidspunkt, hvis der er en, der skal aflysninger og tænke, hvad gør vi så herfra? Ja. For ellers så kan jeg aldrig lave det. Og igen, jeg skal også passe på det skilt her, ikke også? For har de først fået sådan et skilt der, så dur det jo ikke, det bare ligger derhjemme. Det kan jo misbruges på mange andre måder, ikke også? Der står der ældresagen. Der står ældresagen og vågetjenesten. Ja. Og så vores navn. Ja. Og så med et billede på, sådan, så de kan se, hvem vi er, når vi kommer ud. Ja. Og har de først fået sådan et skilt, jamen, så skal de også ud af våge. Ellers så skal de aflevere det skilt igen.
For så skal det destrueres, ikke også? Det skal klippes over med det samme. Det kan man godt forstå. Ja. Ja. Hvad er det sværeste ved at være våge, hvis der er der noget, der svært? Hvad er det hårdeste ved? Tidspunkterne. Det kommer op kl. 4 om natten. Så det er sådan med, at I tager afsted kl. 4? Ja. Ja. Så hvorfor ligger man der? Fordi, er det fordi, der sidder en der hele tiden? Ja. Så der er aldrig pauser? Nej. Men det overdækker hinanden hele tiden? Mm-hmm. Når de starter på aftenvagten på plejecentrene, så er det jo typisk til klokken 10 eller sådan noget, selvom de gerne at vi kommer, så vi ikke kommer lige, når de overlapper hinanden der. Ja. Sådan der også er nogen, der har tid til at tage imod os og sige goddag og se, hvem vi er og sådan noget. Mm. Og så er vi jo der så med 3-4 timers interval eller sådan noget, hvordan det nu kan passe. Hvad laver du, når du sidder der? Altså fordi, jo, at man kan sidde og snakke og synge lidt sådan noget, men strikker du, eller sidder du og filosoferer? Jeg har altid striktøj med. Ja. Jeg strikker halsterklæder til hjemløse, når jeg sidder derude, fordi det er ikke noget, jeg skal kigge på. Det kan jeg bare sidde med i hænderne. Ja. Nogle gange læser jeg også, men det er ikke så lang tid i gangen, fordi det kan man godt blive lidt søvnig af at sidde og læse. Men så er de som regel rigtig søde til at sørge for os, fordi forskellige plejecenter, de kommer som regel med en kop kaffe eller en småkage og spørger til, om der er noget, vi skal have. De er rigtig søde ved os. Dejligt. Og ellers så har jeg selv en sodavand med og et eller andet, så jeg kan lige holde den gående. Så det er sådan, altså der fra 10 af og nogenlunde, og så er det overlapper hinanden i løbet af natten? Og så omkring kl. 8, når der har været morgenvagtskifte, ikke også? Ja. Og så har vi jo enkelte situationer, hvor vi sidder 24 timer. Fordi der ikke er nogen pårørende, eller det er hjemme i et privat hjem, eller så er vi der i 24 timer. Men det er jo også, altså, hvis det foregår, lad os sige, 14 dage, altså at en person er meget stærkt hurtigt døende, det er jo også voldsomt, når I er så få. Mm. Ja. Altså, hvordan kan man næsten finde tiden til det, og hvordan kan man ikke være med? Altså, man bliver vel presset et eller andet sted? Jo, det gør man. Men der har vi et rigtig godt samarbejde med både hjemmeplejen og plejehjemmene. Så en gang med må vi sige, nu har jeg ikke flere. Nu bliver vi nødt til at have et døgn fri. Og så gør vi det, og så er vi friske igen. Så tager de lidt over? Så tager de lidt over. Godt. Mange plejehjem har jo venner i huset. Ja. Og så kontakter de så dem i den situation. Jo. Og ude privat, der er det så hjemmehjælperen, der kommer lidt oftere. Ja. Ikke også? De kan jo ikke sidde der hele natten. Det ved vi godt. Men vi er nødt til at have vores egen samvittighed til at sige, vågerne skal også kunne holde til det. Selvfølgelig. Ikke også? Og derfor så nogle gange, hvis vi har de her meget, meget lange, seje vågeopgaver, så er vi nødt til at sige, nu trænger vi til en pause. Og så får vi det, og så er vi på igen. Ja, det er helt forståeligt. Ja. Altså, at I også skal kunne hænge sammen. Altså, hvis bare vi nu 30, så behøver vi ikke pauser. Nej. Fordi så har man nogle flere træk på, ikke? Ja, men man kan jo ikke altså, sige, altså, I ved jo ikke, hvor mange, der lige pludselig er ved at dø. Altså, det er vel også meget forskelligt. Ja. Fordi når jeg er syv, og er ude det meste af natten og skal have de her vagter besat på bedste vis. Hvis der nu lige pludselig, som vi har haft corona her for eksempel, lad os sige, at der ligger lige pludselig i jeres område 10 mennesker ved at dø. Vi måtte jo ikke i coronatiden. Nej. Der måtte vi slet ikke tage ud. Og det virkede jo helt Rasmus modsat, at vi ikke måtte tage ud der, men det var jo en beskyttelse både for os og for dem. Ja. Et plejehjem er jo et stort sårbart område. Ja. Hvor det private er måske mindre, men så er der jo alle også at tage hensyn til, ikke også? Vi skummer jo også ud og møder vores mænd og børnebørn og hvad vi ellers har, ikke også? Jo. Så derfor var der helt lukket ned. Ja. Men hvis vi nu siger, altså hvis vi nu visker det her corona ud, ja. Men lad os lege med tanken at sige, at der lige pludselig kommer 10 opkald. 10 døgn. Det har vi ikke prøvet endnu. Nå, hvis vi så siger halvdelen, 5. Ja, men vi har prøvet, at telefonen har ringet i samme sekund, den anden er død. Så vi har kørt sådan her, og det gjorde vi blandt andet op til jul og lige efter jul. Der kørte vi nærmest som en perlerække. Men I har ikke set på det her, hvor I tænker, vi er simpelthen nok til, at der er flere, der bliver døde lige nu? Altså, de fleste siger, det I kan byde ind med, det er bedre end ingenting. Ja. Og nogle gange, det er meget få, jeg tror 4 gange sammenlagt eller sådan noget lignende, har vi måtte sige nej. Ja. Og det ønsker I ikke i fremtiden? Nej, helst ikke. Det er ikke, hvis det kan undgås. Nej.
Men det I sagde, altså det sværeste ved at være vore, det var hvad? Mm. Det er de dumme nattevagter. Det er nattevagter, tiden. Altså tiden, altså det der med uger ringer. At nu skal vi altså ud, nu er det dejligt lyst, ikke? Men når vi kommer hjem, kan vi heller ikke sove, når det er sommer, vel? Fordi så er det lyst, og fuglene fløjter, og alt det der. Det er lidt nemmere om vinteren, der sover vi som en sten, når vi kommer hjem, ikke? Men den der balance, den skal man lige finde i sig selv, ikke også? Og jeg vil sige, dem, som vi har af våger, som er på arbejdsmarkedet, de våger som regel kun i weekenderne. Og når de har ferie, for eksempel, hvis ikke de er ude at rejse eller et eller andet, så træder de også til. Og så kan de også godt være flinke til at tage den første vagt. Og er vi på døgnets 24 timer, jamen, så er de også gode til at tage, når de har at komme hjem fra arbejde, for eksempel. Men nattetimerne, det kunne jeg aldrig finde på at spørge dem, om de vil tage. Fordi det kan de ikke, når de skal op og på arbejde. Nej. Det kan jeg godt forstå. Ja. Ja. Men vi har folk, der på arbejdsmarkedet, som træder til jer. Som tager et par timer. Ja, det har vi. Jeg har dyb respekt for, at man gør det, og jeg er rigtig glad for, at der er nogen, der gør det. Jeg vil jo ikke turde, det siger jeg. Men det er fordi, at jeg, som sagt, jeg har set mange gyserfilm, og jeg vil forbinde det med det. Du skal ringe til os, og så skal jeg ringe til dig, når vi får en opgave, og så skal du prøve at få lov at komme med ud som gæst. Men jeg skal være stille, jeg skal ikke være sådan en, der sidder Nej, altså, du skal være stille. Ja, så må jeg have et eller andet klud. Nej, det kommer helt sig selv, når du ser vedkommende. Jeg har faktisk ikke min mormor dø. Og sad og holdt hende i hånden, og det var faktisk meget fredfyldt. Ja. Og vi åbnede også vinduet. Men jeg synes, det var mærkeligt med de der mange, lange åndedrag, hvor jeg tænkte, nu er slut. Mm-hmm. Ja, det var det så ikke. Ja. Altså, jeg fik lidt chok, men det var første gang også, jeg har set et menneske dø. Og så min næste spørgsmål, nu var det selvfølgelig en, der var tæt på mig personligt, jeg var rigtig glad for. Kan man nogensinde vende sig til det? Ja. Ja. Altså, hvor man kan se, for det er jo naturligt, vi skal alle sammen herfra, eller ikke? Og som regel, altså, så er det jo langt de fleste, det er jo gamle mennesker, som har haft det godt, og de fleste har også været virkelig klar til det, ikke også? Altså bare har ønsket at komme herfra nu, ikke? Og nu kan det være nok. Så der er ikke noget i det. Har I nogensinde selv bedt ved et meget ung menneske? Ikke meget ung, men vi har haft på 50 års alderen. Det har vi. Og det gør da ondt. Men det kunne godt have været nogle år mere. Ja, ja, altså, det er jo tanken, man har, ikke også? Og man nogle gange tænker, puha. Det var for tidligt. Ja, det er lige tidligt nok at skære herfra, ikke? Men når man så hører historien bag, jamen, så trænger vedkommende jo til at komme væk, ikke også? Ja. Fordi jo, de får det aldrig bedre. Nej, og jeg tror ikke, der er ret mange mennesker, der ønsker sig en langsom, pinefuld død. Altså, det er jo de fleste, der vil sige nej tak til. Altså, så vil man hellere have det går hurtigt, tænker jeg, at de fleste vil svare, ikke? Men nu når jeg spørger, hvad det sværeste, eller det største udfordring ved at være vore, og I siger tiden, hvad er så det bedste ved det? Hvad giver det jer? Jamen, det er jo glæden ved at være der for hinanden. Mm. Eller være der for de pårørende, for den sags skyld. Altså, det er en kæmpe glæde, synes jeg, at man kan give noget af sig selv til fremmede mennesker. Ja. Det synes jeg er stort. Det synes jeg også. Det er løn i sig selv. Hvad tænker du? Jamen, det, sådan er det jo bare. Det er jo det, ikke? Og vi bliver så godt modtaget, og vi får der, hvor der er pårørende, får vi simpelthen også sådan et fint cadeau bagefter. Ja. Ikke? Også, at de har været så glade for det, og det er jo... Det er jo rigtig dejligt. Skønt. Ja. Det er dejligt. Møder I nogensinde, altså når I kommer ud til en familiefest eller andet, og et eller andet sted socialt, og folk spørger, hvad laver du? Og man så nævner, man er våger. Møder I så sådan nogle stereotype sætninger, der er nogen, der siger til jer? Er der nogle fordomme? Ja, der er nogen, der siger, Gud, tør du det? Ja. Hvordan tør du det? Ja. Og jeg kan godt forstå det. Så er det jo, at jeg siger ligesom til dig, jamen det er fordi, du tænker på, at det er nogen, du holder af. Og det er nogen, du elsker. Jeg siger ikke, at vi ikke kan lide de mennesker, vi kommer ud til. Du har bare ikke den der følelse med dig, når du tager ud. Hvis man havde det, så kunne du heller ikke arbejde inden for syge mennesker, vel? Det ville jo ikke kunne lade sig gøre, fordi der ser du jo også masser af død. Mm. Og der er det jo helt ned til børn, ikke også? Altså, så jeg vil gå så langt og sige, at der er nogen, der absolut ikke kan det. Og så er der dem, der kan det. Men jeg tror, at de fleste kan det.
Det tror jeg egentlig også. Altså, men det vil kræve nogle omgang sammen med en anden, tænker jeg. Det vil være en rigtig, som vi gør. Ja, men det har vi jo så også åbne for, ikke også? Ja. At folk skal føle sig trygge, når de skal ud. Ja. Så, men i hvert fald, I vil gerne være i 7 nu, siger I? Ej, vi er 11-12 stykker. 11-12 stykker, ja. Så en 20 stykker mere. Ja, det vil være dejligt. Så har vi fået lavet en fantastisk vågeskema. Det kan jeg love dig. Ja. Og vi har jo hele Kolding Kommune at passe, ikke også? Så ja. det er jo ikke meget. Altså, vi er i Arv, hvor Lunderskov, og vi kan jo risikere far fra Herodes til Pilatus, ja. Han har sagt, ikke også? Så Christiansfeld er vi også ude i, ikke også? Det er jo et meget stort område. Så det er jo et stort område, så skulle der være nogen, som sidder i Christiansfeld eller i Lunderskov, eller i Arv, så skal de egentlig ikke holde sig tilbage. Nej, jeg skal også, hvis de ikke har fornævnt at sige. Altså, men de behøver ikke kun lige at være Kolding, vel? Det er hele Kolding Kommune. Ja. Det er hele Kolding Kommune. Ja. Så der må også gerne være vore udefra, men også gerne fra Kolding Kommune. Absolut. Ja. Altså hele regionen Kolding. Ja. Og den blev stor, da der var sammenlægning jo. Ja. Meget stor. Ja. Det går helt og tager spændende også, og der er noget mod, tror jeg. Nej, ja, Hejls. Ja, der er vi også nede. Ja. Så det er et stort område, og I kunne absolut godt bruge flere mennesker på. Det kunne du tro, vi kan. Ja, så de skal bare ringe til dig. De skal være så hjertelig velkommen. Ja. Ja. Og I har et godt netværk og hjælper og støtter hinanden derinde. Det synes jeg. Altså, jeg synes, vi har det fantastisk sammen. Altså. Og som jeg siger, vi mødes jo der hver anden måned cirka, hvor vi kan få lov at vælte af, og vi kan grine, og vi kan græde, og vi kan alt det, vi gerne vil, ikke også? Og det synes jeg betyder rigtig meget. Nu siger at I søger både mænd og kvinder, men der var ikke nogen kriterier til alder? Nej. Nej. Altså, jeg vil nok sige, vi skal nok ikke ned under 18 år. Nej. Det tror jeg ikke vil være godt for vedkommende. Og det er sådan et hensyn til vedkommende. Mm. Men vi har haft nogen, der har spurgt til, hvornår må vi komme ud? Mm. Og der er unge mennesker, der har spurgt? Der har været unge mennesker, der har spurgt, hvor jeg ligesom har sagt, jamen, du skal huske på, når vi har brug for dig, det er der, du har brug for at være sammen med dine venner. Mm. Og gå på diskotek og alle de der ting. Og om søndagen, der har du ikke hovedet til at komme ud og sidde og være våger. Så jeg har egentlig sagt til dem, bliv lidt ældre og kom tilbage igen, ikke også? Fordi ja, der er jo et liv til os alle sammen på alle stadier, ikke også? Ja. Der er det unge liv, så er der det medium liv, hvor der er børn og alt muligt andet, ikke også? Og så begynder afslapper livet at komme lidt, ikke også? Og det er der, man kan begynde at være våger. Ja. Ikke at jeg sætter alder på, for det gør jeg bestemt ikke. Nej, fordi der kan også være nogle unge mennesker, som ikke interesserer sig særlig meget for at gå i byen, men egentlig er meget interesseret i det her med måske at give en hånd og være til stede, altså også synes, at det giver rigtig stor mening for dem, den her tanke. Det kunne jeg godt forestille mig, at der var noget, der gjorde. Men ellers er der ikke nogen kriterier, og er det flest mænd eller kvinder? Jeg vil gerne kvinder. Ja. Og jeg ved ikke, hvorfor. Det ved jeg heller ikke, fordi der er mange andre vågetjenester, der er de halv-halv. Ja. Ja. Så jeg ved egentlig ikke, hvorfor at mændene ikke er kommet mere ud af busken. Der har været flere mænd, der har ringet til mig, men de kommer ikke tilbage igen. Så det er simpelthen samtalen, de bliver afskrækket af? Altså det her med, at når de fortæller det virkelig, hvordan det er? Ja, og at man skal ud om natten, og at man afløser hinanden, og at man sidder 3 timer, eller 2 timer, eller hvad man nu kan byde ind med, ikke også? Jeg ved det ikke. Men der er vel også nogle krav så ved om noget transport? At man skal på en måde være mobil. Du skal kunne transportere dig selv, ikke også? Men jeg har et stort hensyntagende til dem, der cykler. Ja. De bliver jo ikke sendt til Christiansfeld og Bjerg og yderområderne. Nej, der tager man, hvis man kan undgå. Ja, fordi der er jo mange busser, der ikke kører derude om natten, så der kan de jo komme hjem igen, vel? Altså, så der tager jeg store hensyn til. Ja. Og det gør jo også, at vagtplanen kan gå ind og blive stram. Mm. Hvis det er, at lad os bare sige, det er alle dem, der cykler, der melder tilbage, ikke også? Ellers så får vi ikke nogen vagt jo. Nej. Vel, fordi det kan vi jo ikke. Så de fleste skal helst have bil, men cykler er også okay. Ja. Men i hvert fald dyb respekt til jer, og jeg er jo en af dem, som så siger, altså jeg er også pjevse, når jeg siger det, men det er rigtigt nok, som I siger også det med, det er jo fordi, at ens første tanke, eller min første tanke, til andre folks vegne, er, at man tænker, at det er ens egne, altså, man skal sidde ved. Og det betyder ikke, at man ikke har en masse empati og sympati for andre mennesker, der ligger og dør. Men man er nødt til at sortere de to ting og sige, at det er to forskellige ting. Ja. Meget store forskellige ting. Med samme udfald, altså til sidst i forhold til personen. Fordi selvfølgelig vil man ikke kunne klare det non-stop.
hvis det var ens egen, man skulle tage på stribe hele tiden. Nej. Det tror jeg ikke ret mange mennesker kunne. Og jeg tror faktisk også, som I siger, at det er den tanke, der afskrækker mig. Altså, hvordan man kan sortere i det. Og selvfølgelig ved man godt, at det... Det er jo det, fordi man er ikke usympatisk, fordi man siger, at man ikke føler det samme. Fordi selvfølgelig gør man ikke det. Nej, slet ikke. Nej, altså, og det har man jo lov til at sige. Men, altså, som I siger, det med, I føler også en glæde, fordi personen får fred, når de er noget, der er til i deres liv. Ikke? Ja. Så, og jeg tror, det er fordi, man er bange for at komme til at lyde usympatisk ved at sige, men jeg føler ikke det samme, som hvis det var min mor eller min far eller sådan noget. Fordi selvfølgelig gør man ikke det. Og det er jo ikke noget, vi går og snakker om. Nej. Altså, det går vi jo heller ikke ud og fortæller pårørende, vel? Altså, vi starter jo ikke med at sige, vi har ikke nogen empati for dine... Nej, overhovedet ikke, vel? Nej, vi siger, at vi vil gøre alt, hvad vi kan for jer, ikke også? Ja. Og vi synes jo men også... Men empati for situationen. Ja, men det er jo ikke noget, vi sådan går og snakker om. Nej. Men jeg kan jo godt lide at hive lidt i de her tabu-tanker, og sige, hvad er det, der sker med en selv? Og også prøve at vente i sit eget hoved og sige, hvad er det, man selv tænker omkring det, ikke? Men jeg synes, at det er rigtig flot, at det bliver stablet på benen der, og at det lykkes, at de faktisk er 11. Jamen, jeg er så glad, og jeg er så stolt over, at vi er kommet så langt. Det er jeg virkelig. Ja, og det eksisterede siden 17, siger du. Ja. Så er 3 år, og det... Men vi kom først... Altså, jeg fik lov i 17. Ja. Men vi gik først i gang i 18. Ja. Var det juni måned, tror jeg, det var, ikke? Ja. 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 Men... Så det er 2 år, vi har været i gang nu. Ja. 2 år? Ja. Hvornår har I sidst været ude og vågen? I søndags. I søndags? Ja. Begge 2? Nej, jeg er på sommerferie. Du er på sommerferie? Du er først lige kommet på sommerferie. Ja, i går sluttede vores vagt. Ja. Vi har haft 2 vagter på en uge. Ja. Ja. Så den kan være, at den har ringet i tasken allerede. Det ved man aldrig. Nej. Nej. Så I har en telefon? Altså, er det på dit privat nummer, eller er det... Det er vågetelefonen. Det er vågetelefonen? Ja, men mange ringer også til mit nummer, fordi nu kender de mig jo så godt efterhånden ude omkring, ikke også? Så du kan godt få den på den private også? Ja, det ringer de tit på. Ja. Ja. Men tusind tak for det, og husk nu derude og meld jer som altså våge, eller i hvert fald ring til Barry og teamet her. Ja. Fordi I virker som nogle herlige og lige til direkte damer, og dejlige bare vil svare på spørgsmålet sådan bare lige til. Tusind tak, fordi vi måtte komme. Ja. Ja, tak fordi I ville, og også for den her ærlighed, at man bare kan snakke sådan direkte. Det synes jeg er dejligt. Ja. Skønt. Og så lad os håbe, der er en masse derude, der tænker, at det kunne være interessant det her, også at gøre noget for et andet menneske, og være med til at få sagt farvel og få åbnet vinduet. Som vi altid siger, vi bliver taget imod med hænder, når vi bliver født, så skal vi også fra med hænder. Ja. Det synes jeg er en smuk tanke. Ja. Mange tak skal jeg have. Selv tak.